Velkommen til, Breinholt. Tak, Peter. Her gik vi og troede, vi sendte i allerdybeste hemmelighed. Hvad sker der? Hvorfor er du i Aalborg? Jamen, det er jeg er i Aalborg, fordi du har været så sød at sige, at vi godt må komme. Vi har faktisk inviteret os selv. den rigtige historie er jo, at vi har haft jer med, altså klip i natholdet fra TV Bingo en del gange efterhånden, ikke? Ja. Og faktisk kan jeg sige, at det hele startede, jeg tror, det hedder 98 eller 99. Der var jeg på besøg for første gang i mit liv i Aalborg, tror jeg. Jeg havde en kammerat, som arbejdede her i huset, hvor studiet ligger. Det er ikke hemmeligt, hvor studiet ligger. Nej. Nå, det kunne godt være, at du havde sådan nogle sikkerhedsregler om, at du bare ikke altså, orkede. Altså, der er jo vagter udenfor. Ja, det er det, jeg mener. Ja. Virkelig sure mennesker, som jeg har aldrig vundet, Peter. Hvordan kan det være? Dem er vi ingen af. Nå. Der er ikke nogen, det der passer ikke prøver at vinde her. Det tror jeg næsten ikke. Nej, men der er nogen, der bliver sure, selvom de vinder jo. Ja. Ja, det ved du alt om. Og så var du på besøg i Aalborg. Det er jo et dejligt gos-duftserie. nej. Hvorfor? Jamen, det er dejligt. Nej. Jeg har allergi. Det er selvfølgelig heller ikke godt. Peter, det er det øvrigt. Jeg kan gerne tid bruge som julegave. Ja, og så siger hun så, nej, jeg giver ikke nogen gaver. Sådan er altså også svært at stikke. Nå. Ja, det var det ikke nemt. Nej, jeg var på besøg i 98-99 hos en, der hedder Lars Trinningskog, som arbejdede dengang i ANR lå her i huset. Og han vidste, at jeg var stor fan af Bingo, af jeres program, fordi han nu et halvt år tidligere, tror jeg, havde sendt mig, uden jeg vidste, en pakke, en kuvert med spilleplader, bingoplader. God dig. Helt vildt. Og så den originale sådan tus. Ja. Ikke? Bingo dapper. Bingo dapper? Ja. Han havde sendt plader og en bingo dapper ja. Hjem på, i privaten. Kalle, du skal spille. Det er faktisk rigtigt, ja. Så spurgte han så, at der var besøg om, så sagde han, prøv at komme lige med, jeg skal vise dig. Så gik vi ned op på første anden sal, hvor det var nu en første sal, der var. Og så fik jeg lov til at åbne en låge. I bare har ikke været noget som helst. Det var bare det, jeg fik lov til at komme ind i dit studie dengang. Og okay. Fik lov til at åbne en låge. Så kan jeg har faktisk et papirsbillede, og det er, jeg kan ikke finde det. Jeg ved bare, at jeg har det et eller andet sted, hvor jeg står her og vil åbne en låge. Jamen, jeg er glad og stolt over, at du vil kendes ved os. Jeg er meget glad for, at vi må komme, Peter. Og jeg har glædet mig rigtig meget til, at planen er jo, at når programmet her bliver vist på TV2, at vi jo gerne skulle have venskabsprogram. Ja, gerne. Vi er parate. Vi er gode til det der med venskaber her i Aalborg. Nå. Det er venskab over alle grænser. Men du er ikke venskabsprogram med nogen andre, ikke? Nej. Nå, det var jeg sgu lige tjekke, fordi så det er selvfølgelig lidt noget lort, når vi skal op til at sende live lige om lidt. Ja, nej. Du er vores første venskabsprogram. Så er du også vores første venskabsprogram. Vi har Færøerne, men det er vores venskabsø. Ja, okay. Tak. Tak. Velkommen. Tak, Kalle.